Hey, velkommen til en ny video på min kanal. I dag så laver jeg sådan en lidt anderledes video. I jeg sidder bare her lidt chill og snakker. Altså jeg har ikke lavet den her video slags før, det er derfor jeg siger lidt anderledes slags video. Men ja, det siger stort set alle videoer, men altså det er også fordi, altså jeg laver måske ikke så meget det samme, men altså jeg laver lidt forskelligt i hver video og sådan noget der. Og i dag, det er heller ikke nogen undtagelse, jeg laver lidt forskelligt, fordi at til jer, der gerne vil se noget rewards eller noget pack-opening eller et eller andet, så er der gode nyheder til jer. Jeg har lige spillet VR for det her ultimative team of season, fordi jeg tænker, hvis der er nogen, der gerne vil se det, så igen, jeg laver det. Normalt, jeg er ikke så villig til at spille sådan noget, men måske lidt for tryhard. Men igen, hvis I gerne vil se det, så prøv at lave det igen. Det fik okay gode visninger sidste gang, så igen, jeg prøver at lave det igen. Så glæder jeg til på torsdag, hvor der kommer dog kun sølet. Altså igen, jeg kunne sikkert godt have fået, altså jeg har fået sølv, nej, jeg siger sølv, guldtræ. Jeg havde, fordi efter jeg fik sølet, så vandt jeg en kamp, og så havde jeg, så havde jeg 6 kampe tilbage. Men jeg vidste allerede, at jeg skulle give minimum et free win, fordi good guy. Jeg hjælper folk, ja, fordi jeg ved også selv, hvor hårdt det kan være at bare kæmpe sig igennem et eller andet spil, om det er FIFA, eller om det er GTA, eller om det er Far Cry, eller om det er, hvad der ellers, Call of Duty, ja, hvad det nu er. Altså jeg ved, hvor hårdt det kan være at bare kæmpe sig igennem et eller andet spil, ja, og så bare hvor det bare ikke lykkes, så giver jeg det en hjælpende hånd. Ja. Men i hvert fald, så det vidste jeg i hvert fald, og så derfor så havde jeg, hvad var det så, så havde jeg vandt en kamp, og så havde jeg 5 kampe tilbage, og jeg skulle bare vinde 2 for at komme i guldtræ. Jeg valgte så ikke at spille flere, efter jeg vandt den ene kamp. Jeg vandt den ene kamp, så jeg har faktisk kun manglet 2 kampe for guld 3, og så det jeg gjorde, det var, at jeg gav det free win, og så slukker bare min PlayStation, fordi ja, det var sent, jeg ved ikke, det var klokken var, det ved jeg ikke, 11:30 eller sådan noget, så måske rimelig sent, men altså, nu, jeg tænker, at den her video, den kommer op i morgen, ja, jeg har ikke prøvet at lave sådan en her, hvad kalder man det, opsummering af min weekend, VL, FIFA, præstationer, ting, agtig video, det har jeg ikke prøvet at lave før, men jeg prøver at lave, eller der er nogen, der bare der kalder det VL Recap, men jeg vil heller ikke sige det her, det er VL Recap, fordi jeg svarer, altså, ja, jeg fortæller lidt om, hvordan det går og sådan noget der, og så, ja, altså, men jeg viser dog ikke noget, nogen highlights eller noget, det har jeg set, det har jeg set nogle YouTuber gøre. Jeg ved ikke, hvem har jeg set det gøre. Altså, jeg prøvede at søge lidt på det, før jeg lavede den her video, bare lige for at se, er det her koncept blevet lavet før, eller er det bare egentlig, det er lavet før. Men ja, en lille opsummering på, hvordan det går, og hvordan det ikke går med omkring det her. Så jeg kan i hvert fald glæde til på torsdag, hvor der kommer en reward video, og så nok også the next day. Så bliver det så ugen efter igen til dig. Reward på torsdag, og så hvad, mandag eller tirsdag, ugen efter igen, efter rewardsene. Eller efter ugen med rewards, så mandag eller tirsdag. Kan så forvente en video, som så ikke er noget gaming-agtig video. Så det er bare en lille kort opsummering, så ved I sådan cirka, hvilke dage I skal holde øje med. Men igen, der er lidt travlt, så I skal nok ikke være skuffet, hvis der ikke lige kommer en video op. Og så ved I også, hvorfor der ikke kommer en video op. Men ja, nu kan jeg også bare se, at den video er 5 minutter lang. Men ja. Nu, jeg synes bare, det var en fin video, lige kom ud med og sådan noget der. Så ja, i hvert fald, så har jeg ikke så meget mere at sige end, at
Jo, du har liket den her video, fordi det vil jeg bare sætte endnu mere stor pris på, når I bare ser en like video. Og også subscribe, så kan jeg opdatere på kommende videoer på min kanal. Og så har jeg gerne til en. Jeg håber, du nu er fantastisk med dig. Det er for dit vindue. Ses i næste video. Hej, hej, hej.